Ulveparken. Om et øjeblik vil en af vores dyreguider fortælle om ulven. Mens dyreguiden fortæller, skal vi venligst bede jer om at være stille, så alle kan få glæde af fortællingen. Vi skal gøre opmærksom på, at det hverken er tilladt at sætte børn på rækværket eller at klatre i rækværket. Vi ønsker jer rigtig god fornøjelse. Hello and welcome to the Wolf Park. In a moment, one of our guides will do a presentation on the wolves. While the guide is speaking, we kindly ask you to be quiet so all visitors can enjoy the presentation. We remind you that you are not allowed to climb on the railing or put children up on the railing. This presentation will only proceed in Danish, but should you have any questions, feel free to ask the guide when the presentation has finished. Thank you. Goddag og velkommen til Ulveanlægget i Skandinavisk Dyrepark. Mit navn er Mikkel. Jeg vil rigtig gerne fortælle jer